Hej, mit navn er Henrik Green Brodersen, og jeg har ekstern personaleafdeling. Velkommen til. I denne her video vil jeg lige kort fortælle lidt om, hvad det er, du kan bruge ekstern personaleafdeling til. Vi er sparringspartner for små og mellemstore virksomheder inden for hele personaleområdet, og det betyder, at vi kan hjælpe dig og din virksomhed med alle de opgaver, som har noget med jeres medarbejdere at gøre. Og det er alt fra jeres ansættelseskontrakter, advarsler, bortvisninger til afskedelser, altså hele personale, juradelen. Det kan være jeres APV, som I jo skal lave hvert 3. år. Men det kan også være en paraply af opgaver ud over det, kan man sige, i forhold til, hvordan skal I arbejde med udvikling af jeres medarbejdere og ledere. Hvorfor nogle personalegoder skal vi egentlig tilbyde vores medarbejdere? Hvordan skal vi arbejde med nogle seniorer? Hvordan skal vi tiltrække og rekruttere nogle nye medarbejdere? Så alle de opgaver, som har noget med jeres medarbejdere at gøre, det kan vi komme ind og hjælpe jer med. Det kan være, at vi løser en enkelt opgave, men det kan også være, at vi egentlig er fast sparringspartner for jer, så vi kommer ud i jeres virksomhed i det omfang, I har. Det kan være hver 14. dag, en dag, det kan være en gang om måneden eller en gang i ugen, helt afhængig af jeres behov. Så tøv ikke med at kontakte ekstern personaleafdeling og mig, enten per mail eller per telefon, og så kommer jeg ud til et møde, hvor vi lige snakker jeres behov igennem. Jeg håber, vi ses og snakkes ved. Hej.